Halløj, halløj. Er I friske? Ja. Fire. Jeg skal nok blive rigtig godt det her, det er der ingen tvivl om. En halv time, tak skal du have. Det som jeg har fået lov til, jeg var med i panelet i morges med politikere, det er lidt mere langhåret end René Dif vil sige, for det bliver meget hurtigt sådan noget 2017-2018. Det jeg tror, der er vigtigt, det er et spørgsmål om at gøre ting nu. Altså når jeg ser, hvor mange vil være iværksætter, og hvor mange der drømmer om det, altså hvad pokker er det, der holder os tilbage? Jo, jeg ved det godt, og jeg kunne egentlig godt tænke mig at prøve at tage temperaturen på det her lokale og finde ud af, hvad der er galt. Jeg prøver at stille spørgsmål nummer et, og prøver at reagere på spørgsmålet, det var dejligt. Hvor mange herinde kan lide udfordringer i deres hverdag? Må jeg se hånden op? Ja, det kan være alle sammen. Skulle jeg blive lidt overrasket, hvis jeg rent faktisk opdagede, at det kunne I ikke? Så havde det været forkert forum. Men det er ikke det interessante spørgsmål. Det interessante spørgsmål er faktisk det, der følger efter, der hedder: hvem er så klar til en udfordring her på scenen lige nu her? Ja, prøv at se, hvad der sker. Det er jo det, der det er jo dybt tragisk, det her. Det er jo samme som at sige, jeg skal være iværksætter en dag. Bare ikke lige nu, for jeg har ikke tid. Eller jeg tør ikke. Og det er fordi, vi ikke tør. Det er jo skræmmende det her, fordi det er jo lige præcis det, der er pointen. Vi er sgu bange for at fejle. 85% af hvad du gjorde i går, det gør du med sanden også i dag. Nu er jeg halv hjerneforsker også. Jeg går ind og kigger i, hvad der sker op i vores hoved. Og det er, vi får en stimuli af. Vi får at vide, at vi godt kan lide udfordringer, for det er sejt. Men når rent faktisk kroppen så ryger den der stilling og siger, kid, det er ikke lige mig det der. Det er jo ikke på grund af kaffen er sur eller andet. Det er ren og skær din krop, der er ved at fortælle dig, at du er ved at gøre noget nyt. Og det er præcis det, jeg godt kunne tænke at vise jer, at vi støtte på det her værktøj for 3 år siden. Og man nok sige, det her, det kan rykke noget. Lad os prøve at se, hvordan den trykker på den her. Det er sgu meget godt det her. Hvad virker den? René Dif kan, jeg kan ikke. Sådan der, sådan skal det være. Smukt. Det, der er interessant her, det er, nu vil jeg give jer et eksempel på, hvad prototyping er. Meget hurtigt præcist. IBM tilbage i 1980'erne. De sidder fuldstændig solidt ledende på den platform, der hedder skrivemaskinen. Vi skal ikke længere tilbage. Nej, IBM 80'erne, de kigger ikke engang på nummer 2. De er solidt ledende. Nummer 2 kan de ikke udtale. Det er sådan noget jeg kan ikke udtale det. Det er ligegyldigt, de vil ikke have dem, om de fik den gratis. Næh, det der er interessant, det er, sælger vi til alle? Nej, det gør vi ikke. Hvem sælger vi til? Jo, vi sælger til skribenter, journalister, renskriver og sekretærer. Det vil sige folk, der bruger vores maskine 8 timer dag ud, dag ind. Hvem er det så, vi ikke sælger til? Jo, det er en beslutningstager. Det er en administrerende direktør i større virksomheder. Jamen, så er det bare at gå efter dem herovre. Fint, man laver et hurtigt studie, der siger, hvad er det, der gør, at de ikke bruger vores maskine, for det er genialt. Jeg synes vi selv. Vi vil gerne sælge noget mere, så man kan ud og spørge de her administrerende direktører. Det er den del af rummet, vi har her. Administrerende direktør, beslutningstager, hvad er det, der gør, at I ikke bruger skrivemaskinen? Vi har 3 spørgsmål. 1. Får I tanker og idéer? Ja, det gør vi. Check mark. 2. Har vi lyst til at dele den? Det er ligesom det, der hele princippet med en skrivemaskine. Ja, tak. 3. Kan I gøre sådan her? Nej. Okay, så opdagede man problemet. Det var rent faktisk et problem at begynde at arbejde med fingrene sådan her. Ja, så kunne vi jo bare sende den på en skrivemaskinkursus. Men nej. IBM i 80'erne har mange penge. IBM i 80'erne går lige at slå sig på brystet og sætte en ny standard og siger, nej, vi skal finde tastatur 2.0. Star Wars moment. Det interessante, der sker nu, det er, at man begynder på den klassiske, man spørger kunderne, hvad kunne I tænke jer? Ja, det ved I jo ikke. I ved jo ikke, hvad tastatur 2.0 er. Så I kommer med alle mulige gode input. Nej. Der begynder at lave nogle trend studies, og de her trend studies finder man ud af, at på et tidspunkt efter mange millioner dollars, som man har brændt af på det her, at tastatur 2.0, det er speech to text. Og folk er sådan, nej, det er vildt det her. Det er godt nok vildt. Det er 80'erne det her. Hvad sker der så? Jo, IBM de siger jo, nå, men så må vi jo lave en business case. Det gør man stadigvæk, i hvert fald nogle steder. Så går man ud og kigger på den klassiske side og siger, hvem vil købe speech to text? Og det scenarie, der udspiller sig derfra, det kunne ligne en dag på børsen i New York, hvor guld er billigt. Alle står med checkhæfter og vil købe det. Der er nogen, der ikke ved, hvad et checkhæfte er, men det er sådan nogle, man køber penge, man kan købe noget for. Det interessante, der ligger det, de går fuldstændig amok, og man ser den her business case bare vokse og vokse og vokse. Nu får vi verdensherredømmet. Men som en professionel virksomhed går IBM også over på den anden side og siger, hvad er så kosten på det her, og hvor lang tid tager det at udvikle? Det tager 60 måneder. Det er sådan en klassisk waterfall-model. Og så koster det milliarder af dollars. Et massivt sats, en risiko. Men det ser IBM jo ikke, for de har jo salgt siden hjemme. Den balancerer, det vil sige, salget overgår rent faktisk omkostning. Ergo, vi har en positiv business case. Vi samler direktionen og bestyrelsen på IBM i dag. Det er jer. Velkommen, jeg er bestyrelsesformand, og det er et personligt projekt for mig der. Jeg vil jo godt lige plante den der stok og sige, ved du hvad, jeg var med til at lave speech to text, før jeg gik på pension. Men vi samler, og vi folk er hujer og klapper, og vi ved, at vi skal blande blod lige om lidt. Vi skal virkelig sammen stå om og gøre det her. Men der er et direktionsmedlem, et meget, meget, som man siger, et direktionsmedlem, som rent faktisk har skabt massive resultater.
der rækker hånden op og siger, herre bestyrelsesformand, hvor ved vi fra, at det her, det er en god idé? Og så skifter tapetet, ellers kulør skal love. Så tænker, hvad sagde du? Har du overhovedet læst materialet til i dag? Måske ikke, det skal nok blive god til sidst, bare roligt. Men det interessante, der ligger det, hvad er det, der sker? Jo, folk er sådan helt, sidder personen og adspørger, om det her rent faktisk er en god idé. Vi har jo lige set hele salgssiden. Du trækker så hånden ned, der stiller et spørgsmål og siger, hvad skal vi gøre fra rent faktisk det, vi har gjort, det store studie, til realiseringen? Hvad ligger der mellem der, som jeg ikke kan se? Ah, det kan du godt se. Vi kører så videre, vi skal til at blande blodet, vi skal til at sable champagne, og så rækker du hånden op igen. Gud hjælp mig, om du ikke gør det. Men det interessante er, at du stiller et lidt andet, som siger, forestilling og siger, hvis jeg får $20,000, og jeg får en måned, så vil jeg tilgå den her idé på en ny måde. Og folk siger sådan, okay, man skal ikke være matematisk geni for at se milliarder af dollars og milliarder af 20.000, det er det samme. Og 60 måneder og 61 måneder, dem der laver IT-udvikling ved, det er også det samme. Så det interessante er, det du gør, du vil tage 20 fra den kernemålgruppe, som bruger tastaturet 8 timer dag ud dag ind. Det er skribenter, journalister, renskere og sekretærer. Vi tager 20 af dem, det er jer her. Så tager vi også 20 administrerende direktør og beslutningstager, det er jer, der sidder her. I 40 samlet i dag, I skal opleve noget vildt. En efter en kommer man ind i det lokale. Over i det lokale, der er der et bord, der er en stol, der er en mikrofon forbundet til en computer, fra en computer op til en skærm. Der er ikke andet. Og du beder folk om at gå og sige hallo, og så hallo. Og folk bliver sådan helt, wow, hallo. Hvad for noget? Ej, men tror jeg så, det er måske nogle trigger som hi, hello, how are you, men alt, hvad du siger, står der simultant. Har I bygget det? Jeg tror, jeg skulle ind og forklare lidt omkring, hvad det her. Har I bygget det? Ej, hvor er I smart. Ej, det er vildt det her. Jeg er endelig først, der oplever det. Hvor er det vildt det her? Så det, du så gør, det er, at du lader dem sidde 3 timer. Så kommer de i et interviewlokale bagefter, og kommer ind og gennem nogle spørgsmål, og der får du lidt sved i håndflade, fordi de 9 første spørgsmål er sådan noget, nå, hvad synes du så om det? Det er vildt det her. Det er det vildeste, jeg nogensinde har set. Det her, det er jo en game changer. Det er jo effektivitetsbooster. Jeg har aldrig set noget lignende. Hvor er det genialt det her? Se, til spørgsmål nummer 10, som vi jo har stillet i business casen, så siger du, nå, skal I så købe det til jeres virksomhed? Nej tak. Og det skal siges, at man kommer ikke tilbage i lokalet, så man kan ikke påvirke hinanden. Og 20 enslydende skribenter, journalister og renskortager svarer følgende. Du skal lige kende mit arbejde. Jeg sidder 8 timer dag ud, dag ind. Jeg laver ikke andet. Jeg sidder og skriver konstant. Jeg har bare siddet der i 3 timer. Og jeg sådan lidt øre i halsen. Åh, den er vigtig tænkt over. Den tager vi lige med. Interessant. Men der kom et nej for 20. Så det er jo ikke den måde, I kan jo bare bevare tastatur 1.0. I sidder jo ikke 8 timer. Den her administrerende direktør og beslutningstager. Det er jo jer, vi gerne vil næle. Så I oplever det samme. Kommer ind til lokalet, hvor der står det her. Sæt op. Du siger hallo. Der står hallo. Du sidder der i 3 timer. Og kommer ind bogstaveligt talt med armen over hovedet. Se, nu har vi en business case. Nu begynder dem, der rent faktisk er sat. 9 første spørgsmål er igen. Det vildeste oplevet. Nej, var det vildt. Effektivitetsbooster og det helt store. Til spørgsmål omkring, vil du købe det, er svaret. Du skal lige kende mit arbejde. Igen 20 enslydende, upåvirket svar lyder. Du skal kende mit arbejde. Jeg sidder med nogle ting, som folk ikke må høre. Det er fyringer, det er bonus, det er løn, det er omkøb, det er strategi. Og hvis de endelig måtte høre det, så er jeg faktisk ikke sikker på, at jeg kunne lide, at de kunne høre det. Åh ja, den tager vi også lige med. Altså, hvordan er du testet det her i en fokusgruppe normalt? Altså, nu bliver du meget øre i halsen om lidt, vil du så købe det? Altså, det kan vi ikke forestille os det her. Og det er lige præcis, jeg viser her. Det du rent faktisk ender med, du går ud og tester mod marker og finder ud af, det er generisk. Du kan se allerede, hvor vi er nu med speech to text 2015. Vi er ikke i mål. Og vi er allerede ved at afløse det, der hedder tankelæsning til tekst. Og jeg laver ikke sjov. Jeg tror, der kommer nogle skægge mails ud af det, jo. Det bliver meget sjovt. Men det, der er interessant ved den her case, det er, hvad er det, jeg beviser, og hvad er det, prototyping er? Prototyping går ind og adskiller 2 ting, der lyder ensartet, men virkelig er forskellige. Det er, at der meget ofte er forskel på en god idé og en god forretningsidé. Og se, det er lige præcis det, der er det kernen i det her, det er, hvis vi kunne skelne for de gode idéer, nej, hvor har vi bare mange af den slags. Det interessante er rent faktisk, hvor er det den her business case, hvor de ikke bare synes, det er flot, og kan vi få den i blå, men de køber det. Og her svarer vi nej, når vi oplever det. Men hvad er prototypen så? Hvad er det, jeg ikke har fortalt jer? Der er måske et kabel mere fra den mikrofon, end jeg fortalte. Der gik ind i et rum ved siden af, og rent faktisk hvad? En sad og transkriberede det her. Se, det ændrer jo ikke noget fra jeres person til venstre. Jeres person til venstre vil jo stadig opleve, at personen får speech to text. Og det er præcis det, prototyping handler om. Det er at gå ind og give den live simulation. Ja, det er faktisk et ord, vi arbejder med, der hedder pretend-o-typing. Kan vi udvise noget for at eksistere? For at sidde i en situation, hvor kunden ikke siger, ah, det er ikke en test. Og så svarer de altså noget andet. Jeg har set det i fokusgrupper. Hvis jeg kommer med en muffin til dig, siger, kan du lide den? Ja, helt sikkert. Og svarer ud af munden, når jeg er væk. Eller også, der kan være, at du kan lide den på det tidspunkt.
Det betyder ikke, at du om 2 måneder, når du går ned i Gamle Kongevej, har tænkt at svinge ind i butikken og købe den. Derfor, lad os komme ind i en live situation, hvor vi rent faktisk udviser produktet for at eksistere. Det kommer fra Google, det her. Og det her, det er ikke her hvem som helst. Bare lige så vi får lidt niveau på her Googler her. Det her er Alberto Savoia, som er stifter af Pretotyping, men han er også fader af, hold nu fast, Google AdWords. Så han lavede 300 milliarder til selskabet i 2012, og jeg sagde ikke millioner, jeg sagde milliarder. Så det her, det er kronprinsen. Jeg blev flået over til ham i november og blev uddannet over en uge i det her, og finder ud af, at det her er genialt. Da jeg hørte det først, Pretotyping, så tænkte jeg, har det stadig forkert? Er det ikke prototyping, de mener? Det var det så ikke. Pretotyping, er det endnu et amerikansk buzzword? Det var det så heller ikke. Da jeg så begyndte at høre op, så tænkte jeg, hvis bare 10% af det her det er sat, så kan vi jo ændre fuldstændig forudsætningerne for at gå til markedet. Så skal vi ikke stå og være bange, for vi kan bare spørge igen, hvor mange kan lide udfordringer herinde? Ja, yeah. Hvor mange herinde nu? Nej, men det er det, vi skal for pokker. Vi skal jo til at begynde at sige, jeg har en god idé. Jeg skal finde ud af, om det er en god forretningsidé, inden jeg begynder at brænde pengene af. Og så Alberto spørger, hvor kommer motivationen for det her? Og de havde lige fejlet med Google hvad hedder det, Wave. Det kostede dem et par milliarder, så det var sådan relativt dollars. Så det var ret stor sats, det her. Og han bliver irriteret over, at de har så dygtige medarbejdere, højst betalt i verden og passioneret. Og det er helt store, så laver de så mange fejl. Så siger Alberto, Google laver da ikke fejl. De designer markeder. Så siger han, det er det, du tror. Nå, lad mig høre. Og da så kom procentsatsen, så sagde jeg, det kan du glemme. 80% fejler, så siger jeg, det kan du glemme, det tror jeg ikke på. Og det passer både på antallet af projekter, og sjovt nok også på antallet af kroner og øre. Jeg blev sådan lidt, ah, nu er de der 80-20 lige en anelse for meget for mig. Så sagde han, jamen så er det jo godt, vi har lavet et kæmpe studie. Nielsen har lavet et stort studie, hvor de viser præcis det samme, så sagde jeg, det her, det kan jeg ikke stå og vise i Danmark. Det går ikke, det her. Okay, hvorfor ikke? Du siger ikke, I er bedre end os, vel? Jeg siger, jeg ved ikke, om jeg bruger de ord, men jo, jeg mener det faktisk. Jeg tror ikke på, at der er nogen, der fejler 80% i Danmark. Det blev så gjort sådan til skamme, da der var, jeg havde en af Danmarks største virksomheder. I kender den alle sammen. Vi lader den lige blive unavngivet. Vi har CFO'en på den her workshop. Ser den her slide. Jeg går hurtigt videre, trykker videre, så siger han, kan du lige gå tilbage til? Ja tak, det vidste jeg godt, vi skulle. Det er de 80%, vi skal snakke om. Siger, ja tak, det vidste jeg lige så godt, vi skulle. Så siger han så, den kom lige bag på mig. Er det ikke lidt konservativt sat, det her? Så du skal lige tage den en gang til, siger, er du konservativt? Fejler I 80%? Ah, nej. Åh, jeg tror lige. Nej, 88,4. Så siger jeg, måler I decimaler? Det er millioner til. Okay, tak skal du have. Det er sådan en touché, den kan jeg godt med for. Men så stiller jeg selvfølgelig et spørgsmål mere, der siger, hvordan så det ud året før der? Jamen, det var cirka det samme. Og jeg skal lige have året før der. Det var cirka det samme. Og hvad med året før? Det var cirka det samme. Så siger jeg, undskyld, budgetterer I med det her? Så bliver han sådan lidt irriteret, sådan lidt, budgetterer? Ej, altså vi ved jo godt. Så siger jeg, budgetterer I med det? For I må da have en overnormal høj profit på jeres produkter, for at dække det lås ind. Ja, det var ikke sjovt. Og hvis jeg sad som Silicon Valley og så det her, og kunne komme i en teknologidisruption, så kunne der knække jeres virksomhed midt over. Ja, det må du aldrig gøre, siger han så. Nej, hvis den så bliver unavngiven. Men det er lige præcis det, der er interessant. Hvor lidt der skal til, og jeg nævnte tidligere i panelet, der kommer en disruption-vind, som er så vild, vi slet ikke kan forestille os det. Hvorfor fejler en idé så? Altså, jeg har hjulpet jer lidt her at gøre noget orange, og det er selvfølgelig den, vi skal kigge på. Vi skal ikke kigge på lanceringen af idéen, brugende produkt og servicen. Ja, ja, fint nok. Det er den forkerte præmis. Og hvad var den forkerte præmis i speech to text? Det var 1. Det var faktisk ret hårdt for halsen. Og 2. Jeg er ikke sikker på, at de må høre det. Eller jeg kan lide, at de kan høre det. Og det kan du ikke teste af i fokusgrupper og alt muligt andet. Og det er præcis derfor, vi skal ind og finde ud af berettigelsen. Er der overhovedet berettigelsen? Når jeg ser virksomheder, store som lille, gå til markedet, og også iværksætter, så har du en idé om en pris. Et produkt, en funktionalitet, en farve, en kanal, en målgruppe, segmentering med videre. Hvad sker der? Hvad hvis en af de ting fejler? Var resten af det dårligt? Måske ikke. Vi skal til at bygge en iterativ model op, hvor vi går til markedet og får testet af tidligt. Så vi også fjerner den der frygt fra at sige, jeg kan ikke lide udfordringen, som jeg godt sagde i starten. Og det er det, vi skal. Vi skal lære netop at tage det skridt, fordi vi kan bevise alt. Og så giv mig en hvilken helst af jeres business cases. Jeg skal lave hockeystick på den. Og det ser så godt ud. Nej, nu bliver vi milliardærer. Det bliver jo vildt, det her. Jamen det sjove er, hvem er det, vi går og snyder her? Vi aner ikke, vi bygger det på alle mulige forudsætninger og assumptions og alt andet, vi tror på. Men og det værste er, at efter cirka 6-7 dage, vi har skrevet noget, jo flere sider der er, så begynder vi at tro på det. Åh, så er der konkurrentanalysen der, så har vi ligesom forstået spektret. Konkurrentanalyse, du har ikke sat det sidste punktum, så er den forældet. Og det er den teknologidisruption, jeg er i gang med at se, der sker så meget. Du har ikke tid til at sidde og beskrive 73 sider omkring dit forretning. Det er jo ikke at skrive 73 sider, bygger jo ikke din forretning på pokker. Så pretotyping handler om at validere meget hurtigt. Er der et marked? Er nogen, der vil købe eller ikke købe? Det er jo lige så fedt at finde ud af, at de ikke vil købe. For de vil jo ikke udvikle endnu. Og det gør vi så rent faktisk ved at simulere kerneydelsen. Det kan jeg lære jer på 4 timer. Det er ikke noget med 4 måneder og 4 år på et eller andet amerikansk business school. Det her kan du lære på 4 timer, og du rent faktisk går derfra og begynder på pretotype.
Nu kommer der sådan lidt langhåret. Det bliver lidt, igen, lidt længere håret end René Diff. Det var sjovt. Det var en joke. Men hvis vi ser her klassisk, vi har en udvikling. Vi starter også ikke med at forstå kunderne og sige, hvem er det rent faktisk, vores kunder er? Men det er ikke din validering, fordi du får en idé om, hvem din kunder er, og du finder ud af, hvad er det for et behov, vi rent faktisk har derude. Den idé bygger på, at du siger, at der er et behov i markedet for at gøre noget, der er billigere, hurtigere, bedre eller andet. Så går vi videre over og begynder at strukturere det. Det kan være sådan noget som Business Model Generation, The Canvas. Hvis I kender den, så skal I tage og kigge det op. God måde hurtigt at få bygget sin case op. Så er der mange, der springer direkte over til eksekvering og bare går i gang og lander lige i hegnet. Og det er der, det gør ondt, og det er derfor, vi ikke tør række hånden op anden gang. Fordi vi er bange for at fejle, og nogen, der har hørt om det. Det er lige præcis derfor, vi skal til netop for rent faktisk begynde at arbejde efter nogle andre principper, hvor vi skubber pitch op ind og siger, er der nogen, der vil købe det her? Det er et gæt. Hvad er en markedsfejl? Det er data for markedet, der fortæller dig, ikke sådan som det ser ud, der vil jeg ikke købe det. Og det er der, vi begynder at eksperimentere med det her. Det er det med yndlingsslide, den siger jo voldsomt meget, og så alligevel ikke noget. Men det, der er sandt på jeres venstre herovre, uden prototyping, så tester vi den lille blå boks. Det er alle de idéer. Jeg tror aldrig, Danmark slipper op for idéer. Der er masser af idéer. Se, den næste boks, den lille røde der, det er 80%, der fejler. Det er ikke det, der er problemet, og det vil jeg vise jer om lidt. Og sådan noget som at snakke om fast failures, hvor der ikke er nogen, det er ikke noget, man gør. Før man begynder at arbejde med agil udvikling, scrum med videre. Og se, så er der så 20% den grønne. Nu går vi over så rent faktisk begynder at arbejde efter prototyping mindset. Læg mærke til, at det er jo ikke 10, 20, 30% flere idéer, vi skal teste af. Det er 200, det er 300, det er 400. Ej, Tim, det kan jo ikke lade sig gøre. Så innovativ er vi ikke. Stop lige. Så lige det, jeg viste før. Lige præcis med den her lille pil hernede, den 80%. Mange idéerne kommer præcis derfra ved, at det er iterationer for at finde ud af, hvornår markedet vil danse. Så har vi så ingen fast failures. Det må vi simpelthen ikke have, for de er for dyre. Og så kom sådan en gule boks og siger, Alberto, har du brugt millioner af dollars og Google 3 år på at komme frem til noget, du ikke kan ændre noget? Siger han, ja. Rigtig stolt siger han. Du forstod ikke mit spørgsmål, siger jeg så. Jo, du forstod ikke mit svar. Okay. Ham skal man ikke battle med, det skal de sige. Han er ret skarp. Det der så skal jeg sige, du viser mig da her, at den gule søjle er stadig cirka 80%. Ja. Okay. Forklar mig lige logikken bag det. Siger han, det kan jeg godt. Og det var der femøren fat for mig. Så siger han, jeg har ikke fortalt om, hvad det koster at lave de 80%. Hvis jeg kan gøre det gennem små eksperimenter, før jeg laver store investeringer, så står jeg på en helt anden situation. Så tænkte jeg, hold da fest, nu fandt den. Det her er entreprenørskab sat på formel. Det her, det passer om, handler om at passe på sine penge, få det største return på sin innovation. 2, det handler om at være agil i forhold til markedet, altså den iterative ting, jeg har været igennem. Og 3, så vi hoppede i på starten, at ture noget mere. Fordi pludselig er det, at ture, koster ikke mere. Det vil sige, at vi hurtigt og billigt finder ud af, vil den her idé bare være en god idé, eller vil det også være en god forretningsidé? Det her, det er en af mine helte, Elon Musk. Hvad laver Elon Musk? Bare hurtigt, hvad laver han? Der er nogen, der siger biler, det er ikke rigtigt. Han laver batterier, der sidder i biler. Han er jo pludselig med en konkurrent til hvem? Hvem har han ikke set ham komme ind på scenen? Dong! Og det har de ikke. De har jo ikke tænkt sådan en ung gut, som ham kommer ind rent faktisk begynder at arbejde med batterier og storage af hele den her del. Han knækker koden om 3 til 4 år. Så laver vi off-grid batteries. Det vil sige, at vi rent faktisk ikke begynder at have ledninger, hvor fuglene sidder på og kan flyve ind i. Vi behøver ikke grave noget ned. Ja, den verdens tredje verden begynder allerede at tænke sådan her. Der er masser af energi i solen til rent faktisk fyldt op. Så det, der er interessant, det er lige præcis hans ord, relentless. Jeg skulle også selv slå det op. Ubarmhjertig innovation handler om én ting, det er, hvis du ikke fejler nok, så er du ikke innovativ nok. Og der så den ting sig, nu er det egentlig det, innovation handler om. Det er at turde fejle. Jeg taler om det hele dagen, og hvorfor jeg taler om det er tilbage til lige præcis det eksperiment, du var med i starten. Hvem kan de fejle? Ikke alligevel. Men vi skriver dem en sanden ind i mission statement, så er alt muligt andet i virksomheder. Men vi gør det bare ikke, og det er fordi, det rent faktisk bliver menneskeligt pludselig, at vi skal til at gøre det. Så den her sætning kan jeg ikke læse anderledes mere, efter jeg har set prototyping. Prototyping i sin nødskal er jo rent faktisk en ting, det er, jeg har altid fået at vide at blive opdraget. Ikke af mine forældre, men af skole og af muligt andet sidde til, jeg tror da ikke lige, du skal skyde den der bjørn først, før du selv er skinnet. Jeg spørger bare, hvorfor pokker skal jeg det? Hvorfor pokker skal jeg ligge ud, metaforisk set, uden skov med et latgevær? Det kan være farligt det her, der kan komme bjørn bag mig. Det kan også være, den ikke kommer de næste 16 timer. Kaffen bliver koldere og koldere. Jeg ligger i mudder til hagen, hvis jeg ikke ved, om det er bjørneskind, der sælger. Jeg får også tit at vide til Tim, du skal vi stoppe, mens lejen er god. Hvorfor det? Ja, det kan blive værre. Jamen, det kunne også blive bedre. Og det er jo interessant at se, hvordan vores hjerne rent faktisk er ansporet omkring det her. Og det er lige præcis, prototyping er ikke svært. Det er et spørgsmål, om du vælger at gøre det. Og sige, vil du være, jeg kan godt tænke mig meget, meget tidligt små eksperimenter, hvor jeg pretender ud mod markedet, så kunden tror, det eksisterer for at se, hvad kunden vil gøre i en købssituation. Jeg går til mig at give 2 billetter væk gratis. 2 billetter af 10.000. Hvis du sender mig en mail lige nu, der står alle oplysninger her med dit navn,
dit telefonnummer og dit firma, så trækker jeg lod med det samme, og så får vi to billetter til 10.000 kroner ud med det samme. Og det vil sige med det, bare så sende sted, jeg har det lykkenummer, jeg skal nok se, hvem jeg rent faktisk tæller ud. Men det, der er interessant ved det, jeg har været igennem her, det er, du kan gøre det her, om du er Opstart, eller du er Mærsk, eller hvem du er. Det er fuldstændig ligegyldigt. Men får I løverne på bagefter. Og det, der er interessant, det er, tænk, hvis du kunne gå til løverne og vise en valideret idé, frem for at sige, at jeg har en idé om, at det kunne være, jeg tror måske. Ja, det er jo igen de der assumptions, vi bygger vores forretningsplaner på. Men tænk, hvis du kunne vise, ud af en eksponering over for 100 mennesker, så er der altså 17%, der konverterer og vil købe det her. Ikke synes jeg er en rar fyr. Ikke synes det er bare en god idé, og det lyder spændende, det vil jeg gerne høre mere om. Men reelt tager denne ting, og rent faktisk går i gang med at begynde at gøre det. Har I sendt nogle mails? Må vi se. Jeg har et lykkenummer. Og så skal man ikke sige, hvad er det nummer. Så ja, man kan ikke regne ud, hvornår man skal sende den alligevel. Det ved jeg godt. Det er... Vi ser her. Hold nu fest. Okay. Den er ikke kommet nu. Så begynder vi at være der. Sådan. Så skal jeg lige køre det ned igen. Er det interessant? Det her må jeg lige spørge. Er det interessant? Bare lige hånden op. Bare lige sådan en hurtig måling på det her. Fantastisk. Er det også relevant? Det er også et interessant spørgsmål. For det kan godt være, at jeg siger, ej, hvor er det interessant det der, men er det også relevant? Er det noget, vi rent faktisk kunne gøre med det samme? Kan du købe det? Kan man købe det, kan man sagtens. Pre.to. Værsgo. Så tager vi her, og starter vi. Hold da fest, mand. Okay. Er nogen, der sender flere gange? Skideskæg, hva'? Den er god. Den her kan jeg godt lide, den der. Der. Sådan der. Skal vi se, hvad du hedder? Det står ikke helt. Okay, det er Alexander. Ja. Er du i salen? Du sidder her. Okay, det er sgu meget godt spurgt. Skal du ikke så langt? Kom, skal du give dig et gavekort nu? Giv lige Alexander stor hånd. Ham skal jeg sikkert til Freakstyper. Med de ord kunne jeg godt tænke mig bare sådan et stille spørgsmål en gang til. Lad os, om jeg ikke har sagt noget som helst. Hej, hvor mange herinde kan lide udfordringer i deres hverdag? Prøv lige at holde hånden op. Hvis du allerede syrer til i armen nu, så er du presset. Nu spørger jeg så en gang til at holde hånden op, og så mærke efter, om du en af dem skal sige, kid. Hvor mange herinde kunne godt tænke sig en udfordring lige nu her? Se, det er meget interessant. Okay, der var nogle stykker, der røg ned, hva'? Ja, ja. Og så laver den der leg, der hedder den, der kigger først op taber. Jeg skal ikke kigge på ham der lige nu, for så ser han mig. Jeg så det udmærket godt. Tak skal du have. Men det interessante er, prøv nu at lægge efter. Det er jo det, det egentlig handler om. Når vi hører politikere snakke om, at vi skal hjælpe jer med skat og alt muligt andet, det er fint nok. Det er også godt. Det er en vigtig ting. Det er en formalitet. Det er samme som at sige, der er toiletter i bygningen her. Jo, det er der. Så ved I det. Men det, der er rigtig interessant, det er et spørgsmål, du gør det her. Eller du siger, det skal jeg også til at kigge på. Der bliver ikke noget tidspunkt, som bliver bedre end lige nu til at gøre det. Jeg synes, vi har hørt nogle gode indslag omkring passion, både DIF, ikke mindst Johan Bylov tidligere også, af hvordan føles sin passion. Men pas nu på, passionen ikke bliver den, hvor du bliver døv. Og hvad mener jeg med passion? Jeg mener, der er to elementer i passion. Et, passion nummer et er, og det lyder som om jeg er rablende vanvittig, når jeg læser det op. Jeg siger tusind tak. Den første er, passion er en irrationel følelse, som kunne føles i f.eks. forbindelse med kærlighed, hvor din dømmekraft er meget svag. Det vil sige, hvis det bliver, passion bliver en dømmekraft, pas på med det. Men passion er et fantastisk drivmiddel til at få ting til at ske. Så lad pas på, at passionen ikke bliver det, du bare siger, jeg tror så meget på det, at du ikke lytter til markedet, når markedet giver dig noget feedback. Så du rent faktisk bruger det som et drivmiddel, et benzin til at få ting til at ske. Mit ord, fedt. Jeg glæder mig til at se dig ude og give en gas. Så